Teddy ser bekymret ud. Lidt ærgerligt. Hvordan er det, man siger til sin foredragsholder, det lærte vi også, at man skal til glæde sig over fremmødet. Man skal aldrig lade beklage sig dem, der er kommet i hvert fald. Skal man helt rette velkommen. Tro, tak. Kommer ned. Er der en plastikpose dernede? Ja, det ser ikke ud til her. Kan du prøve at se, om der er en plastikpose dernede? Ja. Der er nogen, der skal komme først, jo. Det er også kommet 10, det har vi fået at vide. Flot, Anders. Oh. Bare se, hvordan det går. Det gør jeg ja, nemlig. Det er super. Ja. Paulus dybe vand. Nej, hun har det i lommen, det. Come on.
Det er jo sjovt, vi kan ikke blive ved med at mødes på den her måde. Det er jo, hvad han er blevet smømme. Nej, hun tager mig. Hvad er det? Og det giver jeg så for i 60 point 560 point. Ja, du har et kompas. Har du altid et kompas, hva'? Og så har jeg et lille kors her. Og der skal vi over til Storåen i hvert fald regne med. Men er vi ikke helt sikre? Mølle. Tror du, det er Skærbæk Mølle, hva'? Han der Storåen dernede. Det er ikke. Er det det? Det er det. Jeg kan ikke se det på dig. Det ved vi ikke. Åh, ja.
Ej, prøv at se. Fantastisk flot himmel, den er mørkt herovre. Hvad er det for en kuppel, der er derude? Siger du, han her? Han er død, eller død den 11. i 5. 1940. Han ligger her lige. Hvem? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Herfield Busch. Jamen, har du... Så må det være... Skal vi derover og hente det? Det vi skal? De siger, at det er sådan. Skal vi tage bilen? Ja, jo.
Er der nogen, der har det? Esther dem. Esther og Anders. Er de ikke også lidt? De har været langt. Hvor de har været henne? De vil ikke sige. De har været langt omkring. De har garanteret brugt en økoværm, det vil de ikke fortælle. Jamen det har de. Har de gjort det? Ja. Den her post, den her opgave, det er at lave om til en taske. Find den og bring de flasker med herned, som I benytter jer af. Det er også vand. Dem skal I tage med herned, det I kan, har, kunne tænke jer at drikke det. Som bevis på, at I har været der. Og idealtiden på at komme derop og tilbage igen til Bruges. Det er 40 minutter. Det giver 500 point. Plus 10 point for hver minut, I indvinder. Og minus 10 point for hver overskredet minut. Og månesøen, den er der. I står der. Så skal I bare sige, når I er klar til at gå. Altså, vi skal tage et eller andet. For at vil det sige, at vi skal have badhylderne, ikke? Skal vi ikke gøre det for en sådan skyld? Ellers skal vi bade nøgne. Ah, hva? Jamen, det kan da være lige meget, hvis ikke er dybt. Det må lige jeres hold så. Ja, man kan bare se det en gang, det ikke? Vi står her, ikke også? Gør du? Nej, det må du gerne. Jamen altså, vi står hernede ved parkeringspladsen, og vi skal følge den gule rute over til Månesøen. Og så skal vi jo så finde ud af, hvad der tror du ikke er det kortest. Okay. Deroppe. Ja. Tror du ikke det? Dobbelt så hurtigt. Jeg selv? Ja. Har de andre fundet nogen? Det er fordi Mathilde eller Marianne har sat den forkert ud. Ja. Men altså, det skulle I jo ikke have at vide. Det var med det. Fandt de andre nu? Stop! Nu ved du, hvad siger resten. Du går og gildes går krat af. Vi er nogle friske dyr. Det lyder godt. Vi bruger nogle stykker af. Ja. Hej hej. Hej hej. Er leven endnu? Også Ove. Ja, ja. Han har lampen med. Ja. Ja, og så pres, ja. Nej, ja, ja, for helvede. Du er der også. Ja, du var igen. Ja, jeg skulle også være lige. Nej, men vi skal vi ikke have, jo. Ja, så bare røv ind. Øjeblik, øjeblik. Vi skal lige det have noget mere på. Det. Og skal I fandme holde ved? Ja, ikke ja vi skal have, vi tager rundt om et træ, skal vi? Nej, vi kan have maven. Jeg kunne ikke holde ham. Svilla, det er rigtigt det her. Svilla, er det ikke til ham, der skal holde ved? Jeg kan sige på den måde, at det er nærmest to forskellige bælter, sådan, hvis den ene passer bedre end den anden rent justeringsmæssigt. Bare om at træet der, så kan jeg fire mig lige så langt som ned. Men er der ikke træet her i nærheden af bælten? Nej, tag den der over, den stort over. Der er ikke ret meget snor på Mount Everest. Har du det? Ja, det gik godt nok op af. Ja.
meget så? Hvor meget skal du have nu? Det er godt gild også nu. Hva? Du har mere? Ja, du får ikke andet en par meter mere. Så skal du over på det andet ræb. Hvad så? Skal du nå den? Vi ved, at I er en del for det med vand. De er gode til vand. Det er godt. Ja. Vi skulle for øvrigt sige, at lige da vi kørte derfra, der kom Esther og Anders. Jo. Så det tog jo så. De har ellers den hurtigste vogn. Hvor ved du, hvor langt vi har været? Nej. Vi har været helt ude på en røde og gå. Og vi tog det på 40 minutter alligevel. Skal jeg ikke holde ved den i den ene ende? Lad det være med at binde det helt fast. Kan du godt binde en, der aldrig går op? Helt ved hæklet over dig. Jamen, så lad det mig holde. Jeg kan katten rive mig da i hvert fald kun til hurtigt. Jamen, nu binder du det fast, og så mener du, at det holder. Ja. Jamen, jeg skal nok skrige, når den begynder at løsne sig. Så tager du sådan. Problemet det er, at den kalsmål ikke er der nede. Nej, det får du binde det. Du skulle have haft den anden i stedet for. Jeg vil godt se på det her. Så kan man hellere finde den her fast. Så finder jeg den deroppe, mens du er nede. Jo. Så er der noget med, at man kan lave en eller anden knude, der firer. Jeg skulle have haft mig en fodtøj på. Jeg ved ikke, hvordan man laver den der glideknude. Det er mit bekymret godt, det er med træskolen. Okay, og så når jeg skal op igen. Det er bare der. Tak nu, far. Det er lige noget, der Jamen, I skal få noget gode oplysninger for ca. 200 minuser. Ja, det er godt. Ja, det er godt med dig. Nej, det vil vi ikke, da. Det er helst på tilbud. Ja. Ej, jeg tror, at vi skal blive købt bare derinde. Han er lige indrømme, han er helt på den, hvis han ikke har mig med. Han aner ikke, hvor i verden vi er. I har lige billedet af at stå. Det ved jeg godt. Vi er lige ved stien ved åen. Ja. Hvad hedder åen? den her står på kratte å. Holder du mig? Nej, men ved du hvad? Hvor er det henne? I kan se den, når I kommer derned. Og vi er ikke mere travlt end det her. Vi har tid til at slappe af og ryge en cigaret her. Nej, nej, men det kan du så gøre, hvis du holder mig. Skal jeg holde dig? Tror du ikke, det er jeg tager den i? Men det ved jeg ikke. Det må du da godt. Du er jo på rus, hvad? Nå, det ved jeg da ikke. Alle de sodavand, vi har drukket. Er den her i min livvidhed? Det kan vi jo hurtigt finde ud af. Ja, vil du gerne af? Det er bare fint. Jamen, jeg kan bedre. Du er bedre at holde mig end omvendt. Hvad sker der? Det ved vi da ikke. Er det ikke ved jeg ikke, hvor stærkt du er. Hvorfor skal jeg holde dig? Altså, kan du ikke binde fast til et træ? Det er vist ved en Erik patent, det her. Kan det tøj eller noget?
Ah, ja. Zoom ind på numsen. Det er jo flot. Den får vi lige med at slutte. Ja, ja, naturligvis. Ja. Se, jeg tog kun to glas med for Svendia. Kan ikke ingen. Nej. Ej, det synes jeg ikke var sødt. Det gør ingenting, at vi løber noget mere. Alt det her, I bevæger jer cirka 10 km i dag. Nå. Det er, hvad jeg bevæger. Tjette, kan vi ikke få at vide, hvad vi har fået på de forskellige poster? Jo, det kan jeg også. Det kan jeg. Hvad er det for pointe, hvad er det ikke? Men skal vi næste gang, er det for langt? Nej. Er det for få poster, for mange poster? Nej, det går ikke. Skal det være en weekend? Ja.